NK, du skal stave til Liechtenstein. Liechtenstein. Det var tæt på. Mangler det? Hvorhen? Forrest. L-I-E. L-I-E? Ja. Det er dårligt. Vil du ikke lige prøve at stave til Liechtenstein? L-I-E-C-T-E-N-S-T-E-I-N. Det var meget tæt på. Var det tæt på? Ja. Du mangler lige et H et sted. Du skal stave til Liechtenstein. L-I-C-H-T-E-I-N. Tæt på. Det er ikke rigtigt. Hvad? Jeg var tættere på. Ja, det tror jeg. L-I-E-C-H-T-E-I-N. Du mangler lige et S. Er der S i Liechtenstein? Nå, jeg er Stein.